Hej, nu vil jeg vise dig, hvordan man laver et søjlediagram i Excel. Det første, jeg lige gør, det er at starte en ny projektmappe, og der bruger jeg den her tom projektmappe, du kan se heroppe. Jeg klikker på den, og så ser det sådan her ud. Og det jeg vil lave et søjlediagram over, det er skostørrelserne blandt lærerne. Og den mindste lærerstørrelse, det er 36. Så er der 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 og 49 og 50. Der er kun en, der har 36, så er der to, der har 37, der er 7, der har 38, og der er 7, der har 39, der er 3, der har 40, 6, der har 41, og 5, der har 42. Så er der 0, der har 43 og 44, og så 45, der er der 2, og 1, der har 46. Så er der 0, der har 47, 48, 49, og så er der 1, der har 50. Og det vil jeg så gerne lave om til et søjlediagram. Og det jeg gør, det er, at jeg går ind og markerer sådan her. Kan du se her? Så fik jeg markeret det her felt her. Og så går jeg op og vælger heroppe, og der vælger jeg indsæt. Og så går jeg herover og vælger anbefalede diagrammer. Og jeg vil gerne have sådan et søjlediagram her. Nu kan du se, så er søjlediagrammet der. Men det er lidt mærkeligt, der står 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, op til 15 heroppe. Så det er bare felt nummer 1. Der er der 1 i, og felt nummer 2, det er det der. Der er der 2 i. Jeg vil gerne have det til at stå skonummerne dernede. Så derfor så går jeg ned, og så højre klikker jeg hernede. Og vælger den, der hedder marker data. Og så tager jeg den, der hedder vandrette aktienavne, kategoriaktien. Og så går jeg op, og så vælger jeg skonummerne her. Og så kan du se, så står skonummerne hernede. Så vil jeg også gerne have det til at hedde noget andet heroppe, så jeg vil ikke have det her til at hedde diagramtitel, så jeg skal lige have ændret det heroppe. Det kan jeg lige slette det der. Og så skriver jeg hyppighed her. Og så er mit søjlediagram færdig. Jeg kan lige gøre det lidt større her. Og så kan du se, at det er et fint søjlediagram over alle lærernes skostørrelser. Det kan du jo prøve selv. God fornøjelse.